Ja, de her, vi er jo i dag for at diskutere, hvorvidt virksomhedsskatten i landet skal fjernes eller beholdes. Og jeg kan starte med at fremlægge mit eget argument for, at den uden tvivl skal fjernes. Og det går ud på, at virksomhederne i vores samfund jo helt klart er grundpillen i samfundet, og det er dem, der skaber jobs. Og for at vi kan beholde vores virksomheder i landet, er det vigtigt at få fjernet virksomhedsskatten, så virksomhederne har et incitament for at blive i landet og ikke blive outsourcet, som vi ser meget af de her år. Så ingen tvivl om, at den skal fjernes. Jeg tror, vi deler nogenlunde holdningen omkring, at vi gerne ser en høj virksomhedsskat, da virksomhedsejerne i forvejen ofte har rigtig mange penge i forvejen. Hvorfor skal de have flere penge? Og vi ser gerne, at for eksempel vores arbejdere, som ikke tjener så meget, fik en lidt højere løn, så vi fik måske lidt mere lighed i det danske samfund. Men man kan sige, det er jo virksomhederne, der giver arbejderne deres jobs. Så er det ikke fair, at virksomhedsejerne får den største andel. Man kan snakke om lighed, og man kan snakke om ulighed. Det du fremlægger, det er et klart syn på, hvordan det danske samfund bliver mere og mere ulige. Okay. Vi har brug for et samfund, hvor arbejderne har lyst til at komme på arbejde og tjene de penge, som de fortjener at tjene. For det er jo trods alt arbejderne, der tjener pengene. Og det er det hårde arbejde, de laver. Virksomhedsejerne, de kan sidde på deres kontor, snakke frem og tilbage. Det er jo ikke dem, der står i produktionen. Lad os stoppe diskussionen her og lige tage 5 minutters pause, lige overveje argumenterne. Så kan vi derefter stemme om, hvorvidt virksomhedsskatten skal fjernes eller beholdes. Så lad os lige tage 5 minutter. Jeg skal lige snakke lidt om Sebastian. Omkring den virksomhedsskat. Kan vi vist godt blive enige om, at det skal fjernes. Der er vist ikke så meget mere at snakke om, så det kan jeg se, det er der vist. Lad os bruge lidt mere der. Lad os komme ind til hvad var det virksomhedsskat? Virksomhedsskatten, den skal væk. Jeg ved ikke om det. Så lad os komme ind til afstemningen. Ja, så er vi samlet igen. Og lad os gå direkte til sagen og få afholdt den afstemning, om virksomhedsskatten skal fjernes eller beholdes. Og jeg vil gerne starte med at sige, at jeg stemmer for, at den bliver fjernet. Og der tror jeg, at desværre du bliver den eneste. Jeg stemmer i hvert fald, ligesom min kammerat nok også gør, for at den skal blive der. Hvad? Jeg synes, den skal fjernes. Jeg har alt for gode argumenter for fjernelse, og det kan jeg simpelthen ikke se om hjørner med. Godt. Så vi har et flertal på 2 mod 1. Det vil altså sige, at virksomhedsskatten fjernes. Og ja, så siger vi tak for i dag. Kom ind. Jeg har lige været til afstemning. Hvad er der sket? 3. gang den her måned har Sebastian stemt mod vores politik. Jeg tænkte det nok. Det er typisk. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Jeg er rystet. Jeg tænker kun, der er én ting at gøre. Job done. Stå her midt på Rådhuspladsen, og jeg kan næsten ikke høre noget for larmen. Frederik Mølkær skal til at holde den største tale i årtiet, og masserne går amok. Er vi klar? Ja! Tak for nu. Ærede medborgere, vi er samlet her i dag for at gøre oprør mod de rige. Der er kun én vej frem, og det er med vold. Ja!